Vandring på Mars, opsending af små satellitter med heliumballoner, Marsbiler og vandraketter. Det samledes gymnasieelever fra Norge, Sverige og Danmark om på Science Camp den 12. til 14. marts i Naturvidenskabernes Hus i Bjerringbro. Eleverne designede og affyrede vandraketter og lærte samtidig hinanden at kende på tværs af sprogforskelle. De sidste to dage på elevcamp fik eleverne en større opgave, som de skulle løse i fællesskab. Det overordnede tema var liv i rummet, og opgaven skulle belyse emner såsom, om man kan bo på månen, om man kan dyrke mad i rummet, kan man lave et væksthus til planter på en rumstation, eller hvilke energikilder har man adgang til på månen. Elevcampen er et led i Smile-projektet om skandinaviske metoder for innovativ læring. Det er et treårigt projekt støttet af EU og Kattegat-Skagerrak-samarbejdet samt Region Midtjylland.